processen af dannelsen er vigtig kirke hypofysen. Hypofysen sidder lige under den del af hjernen, som hedder hypotalamus. Hypotalamus danner neuronhormonet GnRH, som der derved sender signal til hypofysen om at danne LH og FSH, som er overordnede kønshormoner. Det overordnede kønshormon LH, som kommer fra hypofysen, går ned i Leydig-cellen og får den til at danne testosteron. Leydig-cellerne befinder sig i testiklerne. Testosteronet bliver ført ved hjælp af Leydig-cellen ind i cellerøret, hvor det blander sig med proteinmolekylet eller receptoren R. Efter at Leydig-cellen har transporteret testosteron ind i cellerøret, og at hormonet har blandet sig med proteinmolekylet, sendes der et signal til stamcellerne om, at de skal omdanne sig til sædceller. Stamceller er celler, som endnu ikke har fået en opgave. Det vil sige, at når testosteronet kommer ind, så fortæller det stamcellen, hvad de skal omdanne sig til, og derved er det, at det bliver til en sædcelle. Altså producerer stamceller ikke nye sædceller, men omdanner sig selv, efter at de har fået tilegnet sig en personlig opgave. I testiklerne sidder også follicellerne. Disse medvirker også ved sædcelledannelsen, da de producerer proteinmolekylet R. R'et er altså det, der blander sig med testosteron. Sertolicellerne befinder sig i cellerøret. Hvis der er en overproduktion af testosteron, vil det give en negativ feedback. Denne feedback sender altså signaler op til hypotalamus. Fra hypotalamus sendes der endvidere et signal ned til hypofysen endnu en gang om at formindske produktionen af LH, så det kan stoppe overproduktionen af hormonet testosteron. Den negative feedback sendes igennem kroppens blodsystem. På denne figur ser vi menstruationscyklusen. Overordnet inddeles menstruationscyklusen i 4 trin. Follikelfasen, som ses her. Ægløsningen, som ses her. Lutealfasen, som ses her. Og den sidste fase, selve menstruationen, som ses her. Selve processen starter i hypotalamus, og hypotalamus ses her på figuren, at den sidder lige midten af hjernen. Under denne sidder kirtlen, hypofysen. Hypotalamus sender altså GnRH ned til hypofysen, som danner de overordnede kønshormoner FSH og LH. I den første fase af menstruationscyklusen, follikelfasen, der stiger produktionen af LH i takt med folliklens udvikling. Det sker, når hypofysen sender signaler om, at LH-produktionen skal stige. FSH har en vedvarende produktionskvote, og hverken falder eller stiger markant. I den anden fase af cyklusen, ægløsningen, sørger FSH for, at der forekommer en vækst af folliklen. LH reagerer sammen med ægløsen af folliklen, men befrugtes ægget ikke, transformeres det til det gule legeme, indsnævres, dør og falder til sidst ud. Den anden fase, ægløsningen, finder sted i æggestokkene. I den tredje fase, lutealfasen, forekommer der en høj koncentrationsmængde af østrogen og stimulerer skabelsen af LH igennem positiv feedback.
Efter æglægningen sker på ca. 14. dag, stimulerer LH-cellerne i det gule legeme til at producere østrogen og progesteron. Dette er afhængigt af, om der indtræder en graviditet eller ej, og det gule legeme vil enten gå til grunde eller bestå. Går det til grunde, vil produktionen af østrogen og progesteron falde. Den fjerde og sidste fase i cyklusen, selve menstruationen, finder sted i livmoderen. Menstruationen går i takt med produktionen af progesteron. Det vil sige, at progesteronen vil være på sit højeste, når menstruationscyklusen også er. Livmoderen bliver påvirket af kønshormonerne østrogen og progesteron i sammenspil, i det der gøres klar til at modtage et befrugtet æg. De 4 første dage, altså fra dag 1 til dag 4, gøres menstruationscyklusen klar til at starte på ny. Østrogendannelsen fremmer cellerne eller celledelingerne i livmoderslimhinden. Det gør den tykkere, og blodtilførslen øges. Progesteron fungerer her som kønshormon, som det, der producerer et lag af sejt siv. Det forhindrer forskellige bakterier og sædceller at trænge op i selve livmoderen og beskytter derfor barnet fra diverse infektioner. Det forhindrer også, at et nyt æg bliver befrugtet. Og her til sidst en lille fun fact. Kvinders menstruationscyklus er ikke fastlagt. Den kan variere. Det kan den ved, at hvis en kvinde flytter til en anden bolig, hvor der er andre kvinder, så vil deres cyklus finde en fælles cyklus, som vil følges resten af den tid, de bor sammen, og indtil at de flytter igen, eller der kommer en ny kvinde til boligen. Denne proces foregår parallelt.